Okay, hvad så alle sammen? Velkommen til den her video. Ja, i dag der skal vi bare lige køre rundt. Jeg tænker at lave sådan en wheelie montage, fordi det blæser simpelthen for meget til at kan. Der er meget blødt her. Det blæser for meget til at I rigtig kan høre mig. Så det må bare lige blive sådan en wheelie montage, hvor jeg bare lige kører rundt. Og tak fordi I så med på den her video. Jeg håber vi ses i næste video. Sov godt alle sammen, dem der ser den om aftenen.